Mads Fenger, kan man begynde at mærke, at det er ved at være tid? Det kan man. Det er noget, vi har arbejdet lang tid hen imod, så vi glæder os rigtig meget til at komme i gang. Det bliver dejligt. Man kan godt mærke, at folk de tripper lidt, og der er gået noget tid, siden vi sidst har spillet en kamp om noget, så vi glæder os. Du har været med til mange sæsonopstarter i Randers FC efterhånden. Er den anderledes, den her? Nej, ikke som sådan. Det er selvfølgelig klart, når vi får en ny træner, så er der nogle nye ting, der skal arbejdes med. Så på det punkt har det været lidt anderledes. Men det, en gang imellem er det godt med noget forandring, og jeg synes, Olfo han er kommet med nogle gode ting. Hvad med de nye gutter, der er kommet ind? Nu er der lige en kommet islandsk målmand, som vi ikke har mødt endnu, men der er det generelt nogle gode drenge? Ja, det er det. Jeg synes, de har trådt godt ind. Faldt godt ind i truppen også, og man kan godt se, at de gerne vil arbejde for at komme på holdet. Det er nogle gode spillere, og så ham målmanden, ham havde jo fornøjelsen af at spille lidt med. Han var jo til prøvetræning her på et tidspunkt, så jeg glæder mig, at han kommer. Midtjylland i den første runde, det er jo ikke et hold, vi sådan notorisk har det rigtig godt med. Er det ikke ved at være tid? Jo, det synes jeg. Vi mødte dem også i en træningskamp, og der synes jeg, vi leverer rigtig godt. Der kan vi godt være foran i første halvleg og egentlig også vinde kampen. Men de får så et lidt typisk Midtjylland mål mod os, som er lidt heldigt. Men jo, det er ved at være tid til, at vi vinder over dem.